gamle bunker. Mange til siden. Og så er det rigtig live. Det er hyggeligt. Hej. Hej. Vil du op og sidde? Ja. Vil du op og sidde eller op og hænge? Jeg vil gerne op og hænge. Det ved jeg, at du ikke gider. Vil du ind og sidde? Vil du ind og sidde i nogle af de der biler? Er den større? Ja, må han det, hvis der er? Det tror jeg godt. Jeg tænker ikke, der er noget særligt i den her. Så det plejer der ikke at være. Så er inde i ambulancen. Hvornår får du den nye på GoPro? Jo, du skal gå og filme. Det gør jeg faktisk om 4 dage, så får jeg det nyt. Lommelygter der. Så har vi Jonas nye redningskram derude. Den helt nye der. Ja, er den ny? Med kran på, ja. Ej, hvor er den fed, den nye vogn. Den er rigtig god. Også den er da også spritny. Ja, altså den her kommer for, jeg tror der var Explorer, tror jeg det var, den har kørt før. Så den er nyere, ja. Så der har vi frigørelsesværktøj og... Ja, lige pionerbilen, ikke? Jo. Ja. Det er hvis man sidder fast i bilen, så kan de... Prøv at se, den der, ikke også? Ja. Den kan nok klippe en hængelås eller to der. Eller åbne en hel bil. Ja, vores spreder her, og så har vi saksen derinde. Ja. Og så har vi løftebrug. Ja. Og de kan jo, de kan løfte en stor container. Ja. Skal vi ned og kigge på det? Det der. Nå, ja, det kunne vi godt. Nå ja, se. Hvad er det? Så kan han trække det ud, så du kan se det. Hvad er det? Det er blevet så ergonomisk med de nye biler. Det er helt vildt. Jeg har købt en blødbøg, og der var ikke meget ergonomik. Og de er så på hydraulik. Der har vi også, der er også på el. Ja. De er noget tungere. Prøv at se. Så trækker han det her frem. Prøv at se. Øj, det kunne vi ikke på vores dengang. Jo, lige den her kunne vi godt, men meget af det er blevet så ergonomisk, at vi kan nå det hele. Ja. Hvad Ja. så? Ja, du har ellers noget at gøre også mod de næste. Prøv så. Jamen, det er... Vi er jo bare fornyet udstyr. Altså, det er jo ikke bare en fornyelse af det gamle, det er jo meget af det her scriptet. Ja. Vi klarede, blandt andet vores udstyr. Hvor kan man slå brand? Prøv lige at høre, hvad han siger. Ja. Jeg har bare gået rundt om og kigge. Ja. Det er ikke så tungt. Vi gik ned i den, eller? Altså, hvordan? Du skal holde på håndtaget. Jeg har prøvet det der, fordi der ikke kom vand ud af, så hvad fanden er der noget, fordi der kan sidde noget fast nede i strålerøret. Så skal du trække tilbage. Prøv at se det lidt. Prøv at pege herop. Ja, nu kan du se det. Sådan en LED-lampe. Eller en slags. Prøv at se, hvad du kan se, hvor du sætter dig. Prøv at pege den herop. Kan du se den grønne cirkel? Den skal du prøve at ramme hernede. Du skal bare bruge den grønne. Så kører du bare nedad. Du skal køre ned i bilen. Så. Ja, Den er svær at holde, synes jeg. så prøv at skubbe den frem igen. Prøv at skubbe den fremad. Så kører du. Der forsvandt knægten.
behøver ikke trykke på knappen. Den eneste sten. Så er vi på vej videre ud i lysnatten. Se hvad der sker. Så kan man også komme op, hvis man har lyst til det. Men det har knægten desværre ikke. Men nogle er ikke bange for højder, andre er. Og det kan man ikke lave om på. Vi går videre. Så er det videre ude i lysnatten. Ikke så hurtigt. Ja. De var altså meget hurtige. Så er vi nede ved klubhuset. Øj. Ved Sorø Sø der, vi skal lige passe på der. Der er sindssygt mudret. Klubhuset. Fik jeg ved, der var nogle spejder, der er gang i en hel masse båd heromme af. Der er Sorø Lystfiskerforening. Ikke derovre, Vinus. Nøj, med mudderhuller. Skidt byt. Hold nu op, mand, med dæmser. Hvorfor er de der luftballoner der ikke? Nej, luftballonerne er der ikke i år. Det er kun nogle spejder, der er her. Gå forbi dig. Nå, vi fortsætter i det vandede. Jeg kan da ikke gå i kirke, hvis nu er sko. Jo. Jo. Kirken er ligeglad. Der er ret mudder omme på stien for Lystfiskerforeningen der, og så hen imod den næste plads. Så det skal man lige tage sig ærk for der. Og så er der ligesom en slange oppe i luften. Ja. Så. Men det er projektører der. Så, men vi starter op igen, når vi er oppe i Søgade deromme. Der er masser oppe på himlen. Kommer væk, og man kan fornemme det i baggrunden. Masser af lys. I må ikke gå på pladsen. Ja. Så kommer op på træerne. Prøv at se. Hvad er der? Hvad? Nå? Nå? Ja? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Nej, hvad er det? Skal man gå op ad en sti eller et eller andet? Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det her. Nå, det er også lige meget vildt. Kom. Jeg tror nok, vi skulle have fulgt den sti, men der er en bisschen mørkt. Se så. Ja. Film med det. Film også lige hende der dame. Ja. En busk med mund og... Hej. Og hende der med det der klar. Jeg tror, det er en... Jeg tror faster, det er en... Hvad? Ja, sådan en, der er klar for øje. En pirat. En pirat? Det var fandme svært. En pirat. Det vil jeg ikke engang huske. Kan vi prøve det der for? Okay. Det der. Og det er en eller anden opgave der. Vi går bare nedad. Jeg aner ikke, hvor vi går hen. Nej. Jeg ved det ikke. Far? Ja, Vi skal igen på stenen igen. jeg ved det ikke.
Og se på ledningerne. Hvor? De ligger dernede. Ej, hvor hyggeligt. Pas på ledningerne. Der var jeg ved at snuble over en pind. Ja. Hvad laver? Det laver ikke noget. Ja. Hvor er vi henne for? Vi er ude i skoven. Ja. Kan du godt finde tilbage? Ved du hvad? Jeg kommer op i den sø i år 10 og sådan noget. Kan du godt finde tilbage? Ja, jeg ved godt, hvor vi er. Nå. Hvor er vi? Nej, se, der er sponsoreret. Venligst af 3-mobil. Hvor. Visevasse. Der er en helt masse lækkert hernede. Og ringe i buskene. Ja. Ja. Nu kommer der en lille trappe. En træ. Ja, den er ikke så voldsom. Nej, ikke kun. Så. Undskyld. Yeah! Vi er så glade. Endnu et mudderhul. Kan man ikke gå udenom det der mudderhul? Det ved jeg. Jeg skal lige prøve at se. Vi går den her vej, faster. Bare følg efter os, lige efter os. Så ja, der er... Jeg går efter dig, vent nu lidt. Ja, jamen... Det er lidt specielt. Masker. Nå, det er der sgu da også. Godt set. Godt spottet. Super meget. Ej, der står balloner. Skub til dem. Det er da godt. Nej. Kom. Så der er fugle. Deroppe, far. Ja. Kig. Deroppe. Nej. Der. Oh, ja. Nej, det er vinger. Kom. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor. Vi er. Det er lige meget. Vi får vel at vide, hvis vi ikke må gå her et sted. Hvad? Det her kender jeg fra. Ja, skal lige... Ej, det ser godt ud, det der glimter op. Det kender du også. Ja, jeg gør. Flot, de er der. Ja, det er. Der gik vi altså forbi her. Så kommer man sgu lidt til at... Og en engel. Hvor? Lige der bag. De er flotte, de der hjerter Nå, der. der. Der tænker man lidt på jul igen. Ja. Fordi jeg ser der. Mm. Ja. Det var det, jeg mente. Hvad mener du? Nå, ja. Ej, der er også over på højen derovre. Se, kom. Nu håber jeg, at man kan se det her på filmen. Det kan man. Ja. Se, der er svaner dernede. Ja. Er det kunstige svaner? Ja. Kunstige. Hvad står? Kom, vi går bare den her. Så kommer lige et lille trin. Du sagde ikke, der kom til et lille trin. Se, vi går bare herud. Så? Det er nok
nemmest at gå her. Er du der? Er du der? Vi skal herover. Ja. Ej, der er mange. Der er spejle oppe i træet. Der er nogen, der har lukket et eller andet. Lukket. Ja, se. Der er et Vi putter sted. lige hånd. Kom. Herover. Herover. Ja. Vise Vasse. Ved du, hvor vi er henne? For, Ja, vi er i Sorø. jamen, hvorhen? Vi er nede ved Sorø Sø. Og nu har vi faktisk set det, der er hernede at se. Der er skilte. Ja, bliv lige stående. Skal vi prøve at se her? Øj, den er kraftig med langt, eller? Oj. Flaskevand. Men sidste år, der var der lys på akademiet. Ja. Det var det. Hvad står der der? Vi skal hen. Vi har også en hyggelig aften. Hvor? Prøv at se med lys. Ja. Nu dinger klokken. Ja, det kender vi lidt for nytår. Ja. Vi skal ikke nå i tårnet. Sådan det kan man Vi se. går her, så der er ikke nogen, der går. Ja. Far, se op på det der tårn. Hvor? Der er en sol. Ja. Kan du se det? Den der sol. Ja. Hov, man kan klatre i træer, eller hvad det er. Nej. Nå, det skal du ikke prøve alligevel. Nå. Ej. Øj, shit, der var sgu da lige åbent Så det. hvad er det derovre? Det er lys. Kan vi ikke lige prøve at gå over til det? Far, Men vi skal ikke den vej, vi skal op i byen. hvad? Man skal op i, den viser op i byen. Gør Det der, det er bare gløder, der er i de der. Nå, Ligesom en grill. ja. Skal vi lige bytte hånd, eller? Nej. Far, Vi cutter. Prøv at se over på uret derovre. Ja, det er solur. Eller... det er flot. Lad lige være med at kigge ind i den der. Hvad for en? Den blænder en. Hvad for en? Den der projektor, der står. Ja. Der er tonsvis af mennesker heroppe. Mange flere, end der var sidste år. Ja. Ja. Hvad for en vej skal vi så? Så skal vi hen og mod soluret. Ja, Ja. det var det, jeg opdagede også. Ja. Var det ikke? Hvad det her dufter af? Dufter af kartofler eller sådan noget? Og ja, Hvorfor render jeg og tænker på mad hele tiden? det ved jeg ikke. Ja, Jacobsens Pizza, Bob's Kitchen. Nami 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 nam. Far, Der er lige kommet ind. der er nogen, der står oppe i vinduet. Hvor? Der. Ja, det er der også. De står og tænker, haha, hvor er der mange folk. Ja. Og vi vender lige til. Og vi kører videre. Nu er vi nået til gågaden. Se, jeg siger hej til ham der pingvinen, far. Lad nu være. Holder jeg dig i lommen? Der er både røgmaskiner det her. Ja. Og det er dem, der laver rum. Oj, far, det bevæger sig. Ja, men det er det, jeg siger. Ja. Nå, så chefer.
Vi skal ind til bageren. Vi er jo spærret inde her. Nej, nej. Hvad er der sket med den? Den lever lige sit eget liv. Og jeg er med røg. Prøv at se på. Er der ikke noget? Jo. Jeg skal ud der. Okay. Hvor kan du hen og kigge? Jeg gider ikke at se røg. Er det det nye? Nej, det er akutbilen og ambulancen. Den vil jeg faktisk gerne lige over.